Havgry, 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 havgry. Ha' en dejlig fucking fødselsdag. Hold kæft og have en fucking god fødselsdag. Din bøssekage, din bøssekage. Han fødselsdag, han fødselsdag. Din bøssekage, han fødselsdag. Din bøssekage, han fødselsdag. Din bøssekage. Yeah! Fødselsdag. Jeg har ikke sagt noget. Igen. Til dansk veninde, tillykke. Den er ordentlig. Smukke. Jeg har altid været forelsket i dig på en eller anden måde. Jeg har bare ikke lige kunne sætte ord på, men i dag... Intenst. Sådan. Jeg kender dig ikke, men til dansk veninde, bum, det kan være ordentligt. Til mig til. Hey Gry, tillykke med 19, mand. Virkelig tillykke, mand. Det er dejligt, at der Tillykke med fødselsdagen, Gry. Hvor gammel bliver hun? Hun bliver 19. Tillykke med det 19 år, Gry, mand. Det klæder dig. helt vildt meget. Og især i betragtning af, at vi aldrig har set dig, så synes vi, du er smuk. Så tillykke med fødselsdagen. Tillykke med 19 år, Gry. Var nogen af fucking Bruno og Jenna i mig. Stiller en porno. Hvad siger du til den? Siger du, hun er... Wow. Ej, det kan jeg ikke engang. Men okay, Michael, telepat, psykopat, dårlig racist. Men sådan er jeg. Gry, kan jeg føle her. Du er 21 i dit sind. Nej. Men din krop er som en 19 år. What the fuck, det passer lige med. For 19 år siden, der kom du ud af din mor. Og nu har du en krop som en 19-årig kvinde. Det er helt sindssygt, det her. Skal vi... Wow. 61, 77, 77, 69. Det er, hvis du vil have en taxa en aften. Du kan ringe, og så homie. Han giver sin adresse, og så bliver du sat af der. Under 11 7, 4 til venstre. Søs. Du bliver knæppet af en ginger i nat. Hun var 19, ikke? Jo. Det sagde de ikke, men tillykke med fødselsdagen!